Hej, mit navn er Gorm Villadsen, og jeg arbejder som økonomikonsulent. Jeg var 2 måneder praktik, før jeg blev ansat. Min praktik, den var sindssygt god. De tog det seriøst, og jeg fik rigtig god sparring omkring, hvad jeg gerne ville. Efter praktikken, jamen der blev den her tanke om fastansættelse, den blev egentlig hængende. Og nu sidder jeg og arbejder med driftsøkonomi, strategi og den tværfaglige udvikling her i huset. Der kommer fortsat rigtig mange nye spændende opgaver. Og så sidder jeg blandt nogle rigtig gode kollegaer, så den tværfaglige og personlige og faglige udvikling, jamen den er stadigvæk rigtig, rigtig god.